gribe helt konkret fat i et spørgsmål, som var på et af Ninas slides, og det var, du talte om turisternes opfattelser og hvad det er, de her forskellige undersøgelser fra turister fra 2014, og opsummerede så fint, lidt provokerende, hvis problemet er, at byggeriet er nedslidt, og de små byer langs kysten er nedslidt, hvorfor er løsningen så at bygge naturen? Det kunne jeg godt tænke mig at åbne debatten med, hvis alle i panelet kan reagere på det lidt provokerende udsagn. Jamen, ja, altså det kan være, at jeg skal starte nu, hvor det var mig, der sagde det. Jamen, jeg synes jo som udgangspunkt ikke, kysten er, eller løsningen er at bygge naturen. Og nu vi fortsatte debatten her i pausen. Vi kom slet ikke op af stolene, fordi det var super spændende at få nogle andre vinkler end ens egne på de samme problemstillinger. Og noget af det, jeg ligesom hæftede mig ved, det var, at du sagde, at da du kom til Blåvand, så var det dødssygt at køre gennem hele den der by. Tudgang for at sige det mildt. Ja. Og så er min reaktion, jamen, måske man så skulle starte der og gøre noget ved det, som er virkelig grimt, i stedet for at starte med at bygge et hul ude i klitten, for at være sådan, at fortsætte i den provokerende tone. Ej, men altså, jeg forstår godt ønsket om at udvide sæsonen og lave noget mere attraktion og sådan noget. Det forstår jeg udmærket godt, men hvis det største problem ligger i, at selve byen er nedslidt, og vi nu ved, at det her med kystbyerne betyder meget for kystturisten, så synes jeg faktisk, at det er der, man skal starte, i stedet for at starte med at kaste sig over, om ikke man på en eller anden måde dog kan bygge noget helt ud til vandet. Yes. Så fornemmer jeg ligesom, at det er mig, der skal tage den videre derfra. Jeg tror, jeg egentlig tænker sådan lidt, når du nævner den der rapport, som du refererede til før, at man sådan lige skal tænke over, hvad er det, turisten kommer for? Hvorfor er det, at man tager til Danmark? Det talte vi også om i pausen. Det er måske noget med, at man føler sig meget fri i Danmark. I øjeblikket føler man sig meget sikker ved at tage til Danmark som turist. Det er noget med, at vi har de uberørte kyster, som også er et plus, når man skal hop. Men hvad er det, de mangler? Så siger vi de nedslidte byer, at det er sådan det er sgu lidt trist at komme til. Men turisten efterspørger også høj kvalitet og service. Nogle gange i Danmark, der er vi også sådan på nippet til at blive middelmådige, ved at man ikke helt tør gøre det, der skal til for at opnå det der niveau. At man kommer til at gøre det i den der mini-put-skala altid. Så det kunne jeg godt tænke mig måske at anfægte en lille smule, at det kunne være noget af det, der ligesom, man kunne rejse som spørgsmål. Men i forhold til selve bykerner, så er jeg meget enig i, at meget af den udvikling, der kunne ske, og de midler, der kan investeres både i form af kystsikring og attraktionsværdi, kunne ske omkring byerne, fordi de fleste af dem er rigtig, rigtig triste. I stedet for at falde lige ned i det der hul, jeg så laver i klitterne, så tror jeg, at mere jeg sådan vil se på det egentlig generelt, at inden for de her punkter, der ligesom ligger op langs kysten, der er nok nogle af dem, der er mere værd turismemæssigt end andre, at man måske skulle kigge på lovgivningsmæssigt og gøre det muligt for de byer at udvikle sig mere markant end andre steder. Og der vil skabe grobunden for, at man i den enkelte kommune kan lave sin turismesatsning. Jeg tror også på, at den satsning internt imellem byerne skal koordineres, så man ligesom får en samlet destination langs vestkysten, som kan væsentligt mere, både kvalitetsmæssigt og oplevelsesmæssigt. Så kommer der så attraktioner, der kan ligge lidt uden for byerne. Så en appel til at gå ned på regionalt og kommunalt niveau i tænkningen her. Ja. Jamen, jeg tror heller ikke, at den var godt nok høj. We can hear you. Hvad siger I? Skal jeg prøve igen? Jeg tror heller ikke, at løsningen er at bygge helt langt med kysten. Altså, jeg synes, at der er utrolig stor forskel på, om man angriber sagen eller angriber kysterne sådan, som landskabsarkitekt eller som arkitekt. Fordi jeg synes faktisk, at kvaliteten ved mange af de landskabsprojekterne, det er, at de skaber tilgængeligheden til kysten. På steder, hvor der i forvejen er destinationer, så kan de udvikle destinationer og gøre tilgængeligheden nemmere. Og så har de ikke den der... de er åbne for alle, og de er åbne hele tiden. Det er ikke... jeg synes, problemet er, hvis man siger, at løsningen er at bygge overnatningssteder i klitterne for eksempel, så er det en oplevelse for de ganske få, som har en betydning for, hvordan utrolig mange oplever
landskabet. Ja. Måske også, du begyndte allerede at åbne op for spørgsmålet, hvem er turisten? Det er jo en ret vigtig aktør, har det været i alle de projekter, I har nævnt, men ikke den eneste. Men det her afsted, det spørgsmål afsted kom jo af din gennemgang, hvad er det egentlig turister vil have? Hvad ved vi egentlig om de her turister, som vi alle, så mange drømmer om at tiltrække? Må vi holde os sådan til Vesterhavet generelt i den her term? Fordi så kan jeg godt svare en lille smule på det. Vi ved om, at turisten er den primære målgruppe i Vesterhavet, kommer ikke bag på nogen, det er den tyske turist. Vi ved også, at turisten, der kommer til Danmark, betaler i forvejen en dyr pris for at komme hertil, for det er en dyr destination at rejse til, men de gentagne gange oplever, at serviceniveauet er utroligt lavt og kvaliteten dårlig, men de kommer til, fordi de egentlig gerne vil bruge deres penge på en ferie, for de har valgt en dyr destination til. Så ved vi også om selve sådan, segmentet, at det ligger ikke middeltysk, men lidt under middeltysk. Det vil sige, at hvis man kan få hævet kvalitetsniveauet, så vil du også kunne få hævet den indkomst, du får af den enkelte turist. Det er det, vi sådan lige umiddelbart ved. Så ved vi, at der er sådan lidt længere nordpå, så vil nordmænd rigtig gerne til vestkysten også. Det vi også ved, det er, at vi har en verden, hvor flere og flere rejser. Det tal er stærkt stigende. Turisme er verdens hurtigst voksende industri. Det er verdens dyre, eller tungeste industri i øjeblikket, i form af indtjening. Så vi ved også, at vi har med nogle andre turister, end dem vi normalvis har haft med at gøre, som begynder at komme hertil. Hvis vi tager de sydlandske turister, så efterspørger de noget andet, end den tyske turist, der har vendt sig til i generationer at komme til sommerhus ved Vesterhavet. Hvad er det, der skal få den italienske turist til at synes, at det er en fantastisk oplevelse, fordi de er for eksempel nogle divær, når de kommer til vestkysten. Hvor får de deres cappuccino, og hvor får de alle de her ting? Men altså, hvis jeg lige må supplere, så man kan også diskutere, altså turister er jo mange ting, og forskellige målgrupper, men hvis det er rigtigt, at 90% af dem, der kommer, er tyskere, så kan det godt være, at den italienske turister udgør 1%, har et udviklingspotentiale, men selvom man fordobler 100%, så er vi på 2%, ikke? Mm. Men der er jo også en udfordring i forhold til de tyske turister, fordi de ligger ikke så mange penge. Og det er det, man gerne vil have. Man vil gerne have, at de enkelte turister ligger flere penge. Men hvis man spørger nogle af de tyske turister, hvorfor de kommer til Danmark, så siger de, at de kommer, fordi der ikke er zoneret. Altså, det er ikke funktionsopdelte strande. Det er de frie kyster. Vi har ikke de der liggestole. Vi har ikke hotellerne helt ned til. Så det er faktisk nogle af de kvaliteter, vi har allerede, som gør, at der er så mange tyskere, der kommer. Mm. Og fra den her, altså det er meget fint at lige have sådan nogle, I har jo gennemgået mange af de her informationer i jeres arbejde. Jeg tænker også på dig, Anne. Du talte ikke så meget om de her forskellige segmentgrupper, som sikkert nogle andre i dine projektsamarbejder har styr på. Men du viste et meget konkret eksempel på, hvordan forskellige interesser kommer sammen fysisk. Mm-hmm. Og det var det her fiskerspænd, som var indarbejdet i din sti. Og jeg siger det også, fordi at det er nogle af mine kolleger, som forsker i stedsudvikling. Anne Titin og Gertrud Jørgensen har også fremhævet for mig på et andet tidspunkt. Den her fine, det er ligesom sådan et eksempel på en meget fysisk manifestation, at noget, som egentlig kan være konflikt, kan løses i rummet. Jamen det var jo den store, det var den knude, der skulle løses i det projekt, fordi mm-hmm. der var jo fysisk simpelthen et spil, der løb hen over stien. Mm. Og alle ville gerne på tværs af spillet, så det var jo det, der skulle løses. Altså fiskerne ville jo helst have, at man lavede en sti bagom, sådan at der ikke var nogen, der kom i forbindelse med spillet. Men virkeligheden var jo bare, at spillet lå bare der, hvor alle folk gerne ville gå. Mm. Og der fik vi jo så simpelthen opfundet en løsning, og lavet en løsning, hvor man kunne få spillet og stien til at krydse hinanden på en sikker måde. Mm. Og den løsning kunne alle tage til sig, altså også fiskerne, og de bruger jo også foreningsvejen nu. Og det er en lille konkret historie, men som også handler om en meget større historie om forskellige interesser. Så vi har et spørgsmål her, eller en kommentar. Ja. Ja, goddag. Jeg hedder Jette Stavner. Jeg arbejder i Vordingborg Kommune, og Norøn og jeg
og en hel masse andre. Vi har et samarbejde omkring Caminoen og den Dark Sky Shelter der. I sidste uge, der blev jeg inviteret til et møde i InnoCoast, som er et forskningsprojekt, der handler om kystturisme, for at holde et oplæg om Caminoen og samskabelse og det der økonomi, vi skaber sammen. Ikke? Og på den konference, der var der, Midtvejs Evalueringskonference hedder det, der var der en fra Visit Danmark, som fortalte os om, hvad de tyske turister de ville have. Så jeg har faktisk nogle helt dugfriske informationer med fra Tyskland, ja, som jeg egentlig gerne vil dele med jer, for jeg synes faktisk, det er ret vigtigt, at vi er ret opdateret på de der informationer, for det er dem, vi skal handle ud fra, når vi skal ligge i front som landskabsarkitekter. Og landskabsarkitekterne ligger jo i front. Det er blandt andet, at tyskerne... De tyskere, som vi appellerer til, det er faktisk ikke nordtyskerne. Det er tyskerne nede fra Sydtyskland, for det første. Tyskerne deler Danmark op i Ostsee og Nordsee. Det vil sige, at alle os, som ikke ligger langs med vestkysten, vi har faktisk en kæmpe stor chance også, for vi har også noget at byde på. Mm. Og det er to forskellige farvande, og det er to forskellige destinationer, set med tyske øjne. Og det, der så er sjovt, det er faktisk, at det er det samme, de efterlyser, ligegyldigt hvilken destination det er. Og det er natur. Det, at vi har natur. Så DN, I skal bare komme ud af hullerne og sørge for, at vi har noget natur. Og ja, vi skal have styrket vores byer, for det er der, at de skal have den kvalitet, som så også er, som du siger, at det er en af de ting, at de også efterlyser, ikke også? Og så er der det der med, at vi taler om os selv som en meget, meget dyr destination. Det passer simpelthen ikke. Altså, vi er den anden billigste, de rejser til. Vi er billige. Vi kan godt stoppe det der med at tro, at vi er en af de dyreste steder. Vi skal bare se at komme ud af hullerne og vise dem, hvad vi kan, fordi at det er, vi kan altså noget. Og så skal vi have bygget væk, altså vi skal have det der byggeri væk fra de kyster. Det var sådan set, jeg ville bare lige opdatere på det. Tak. Ja. Jamen, hej, hej. Ja. Tak. De urbaniserede tyskere efterspørger den frie kyst. Er der nogle reaktioner på det? Men jeg tror, jeg vil gerne tage ind i det med det samme faktisk. Når du siger det der med, at de efterspørger natur, det er jeg ikke i tvivl om, og jeg synes også, at vi har rigtig, rigtig meget flot, skøn, dejlig, vidunderlig natur, der er værd at tage ud og se. Vi skal også passe lidt på, at man ikke, ser det sådan, at sådan helt blåøjet, at fordi man elsker et sted, at man så ikke kan gøre noget. Og jeg synes egentlig, at du startede ud med at sige, de norske turistvirkende, hvordan er det, at vi tilgængeligt gør naturen bare for et øjeblik? Hvis man kommer susende der på motorvejen, og du skulle køre det, så langt du kunne med hele familien, ikke? Ud og lige tappe ind og kigge ud i den her natur. Fordi rigtig mange mennesker er faktisk pisse fremmed for natur. Hvad fanden skal man lave, når man kommer ud? Jeg kan svare på det der. Kom med den. Jeg er slet ikke noget hen til at sige dig imod nu, fordi det, i virkeligheden så talte vi før om det der med, skal man udvikle bycentre? Og ja, det synes jeg, man skal. Og så sagde jeg, vi har slet ikke talt om attraktionen nu. Og når jeg taler attraktion som arkitekt, så kan det godt være, at det bare er en flade, som også en arkitekt kan ligge smukt i landskabet, ikke kun landskabsarkitekterne, som man kan stå på, og man kan få en udsigt ud fra. Og den skal selvfølgelig ikke rigtigt. Men hvis du kører langs vestkysten i dag, så er vores parkeringspladser det mest tarvelige, nedslidte, kedelige, der er, fordi man ikke kan få lov til nærmest andet, så er der en lille pæl
med en pæl, der går på tværs over til den næste pæl, og så er der et lokum, der er lukket, og der er en skraldespand, der er fyldt, og så skal man forcere 3 klitrækker for at komme ud til havet, og det synes vi så er fantastisk. I virkeligheden, så synes jeg jo, at man burde lære at kapitalisere på hele den her parkeringssituation, erkende folk kører, og sige, ligesom ude på Møns Klint, der har man et betalingsanlæg, man har også fået det ved Stævns Klint. Jeg tror også, der er få steder på Vestkysten, man har det. Men hvordan er det, vi ligesom kan servicere folk, der gerne vil ud og have den vilde natur? Mm. Altså fordi folk skal på toilettet. Folk har affald. Hvordan kan man så lave smukke parkeringspladser, som ligger flot i landskab, ligesom de gør med de norske turistvingene? Men jeg vil godt sige, i forhold til Caminoen, nu har jeg ikke selv gået på Caminoen, men jeg har hørt en del om projektet. Og jeg synes er fantastisk der, det er jo i virkeligheden, at det er jo ikke noget, som indeholder enormt meget byggeri. Det er en historiefortælling. Det er en rammesætning af et område. Det er en formidling af meget, der ligger der allerede. Og det synes jeg er et fantastisk eksempel på det her med, at produktet er der. Det handler om, det er, hvordan vi synliggør det, hvordan vi tilgængeliggør det, uden at placere os midt oven i attraktionen. Og så selvfølgelig det her med, og det er måske den, der er sværest, det er at samle dem, som er der lokalt og skal leve af det, omkring ideen, og at de ligesom er fælles om at forstå det. Og der kan jeg jo også forstå nede på Marielyst Torv, at det har selvfølgelig taget noget tid, inden man har fået samlet alle de handlende omkring torvet, og få dem til at forstå, at hvis vi nu bliver enige om, at vi alle sammen maler vores huse i samme farve, så giver det faktisk et fælles udtryk. Altså noget, der er så virkningsfuldt, og som tager i virkeligheden en meget let og en lille ting, kan godt tage lang tid, inden man ligesom får integreret dem, der skal stå for det på ideen. Så jeg synes, Caminoen er et fantastisk eksempel på det her med, at man i virkeligheden kan rigtig, rigtig meget med det, man har allerede, hvis man forstår at rammesætte det på den rigtige måde. Jeg tænker, når vi lige taler lidt om turisten, jeg vil også bare bringe ind andre værdisæt, andre måder at tænke de her kysters relevans på. Nu repræsenterer du en organisation med en masse græsrødder og lokale kræfter. Hvad er dine erfaringer, eller hvad er jeres holdninger til, hvordan de her kyster skal forvaltes som offentlig rum, netop med mange forskellige interesser? Ja, altså vi har 1400 frivillige rundt omkring, og det er jo forskellige mennesker, som ikke altid ser helt ens på tingene, men som har kærligheden til naturen og landskabet til fælles. Og det er der, hvor lovgivningen jo spiller en rigtig stor rolle. Og når du siger det her med, kunne vi ikke bare få lov, og så nogle enkelte steder har vi, kan vi så lave noget mere end andre steder? Altså det er jo en enorm udfordring rent lovgivningsmæssigt i Danmark, hvor vi har en lov, der ligesom gælder for det hele. Og der sker bare det, at hvis vi lemper lovgivningen, så kan vi altså ikke regne med, at alle de projekter, der kommer, har samme kvalitet som det, I kommer med her. Så vil der være mange, som vil lave badelandet fra Sverige, jeg viste, eller sådan et eller andet, og få nogle gode idéer omkring, hvordan man kan lave noget mere økonomi, og vi får nogle flere liggestole, og vi får nogle flere alt muligt. Og derfor er det der med lovgivning en rigtig, rigtig svær ting. Man kan sige, da jeg hørte om det her, første gang jeg hørte om forsøgsordningen for kyst- og naturturisme, der troede jeg, at det var sådan lidt alle projekterne fra Norge. Og jeg tænkte, super fedt. Hvor bliver det lækkert. Nu skal vi virkelig ud og se nogen, der tænker nye måder at formidle vores natur på. Wow, endelig kommer det til Danmark. Og der blev jeg ret skuffet, da jeg fandt ud af, at det i virkeligheden var flere hoteller og mere mursten. Fordi det, der jo også er sket, når vi nu taler det her med det regionale, for det er jeg nemlig meget enig i, at vi er nødt til at se tingene i sammenhæng og også i nogle regionale perspektiver. Altså kommunalreformen har jo betydet, at kommunerne er i konkurrence med hinanden. Og derfor er det her med at kunne bygge mest attraktivt, så at sige, jo en del af den her blodrøde konkurrence, der er mellem at være mest attraktiv for turister. Og man må selvfølgelig diskutere, at hvis man både på Als og i Blåvand og andre steder alle sammen siger, at vi forventer, at vi kan tiltrække 650.000 turister om året, hvor er det lige, alle de der turister skal komme fra? Ikke? Så det der med, at man samarbejder om tingene, og man ser på, hvordan vi gør tingene bedst i sammenhæng, og ikke tror, at hver man er sin egen ø, det tror jeg i virkeligheden er vejen frem til at finde nogle helhedsløsninger.
Og nu ved jeg jo, at mange her sidder med masser af erfaringer med lokale arbejder eller som designer, så jeg vil bare opfordre til at spille ind. Men inden vi gør det, vil jeg høre med dig, Anne. Hvad tænker du om den her lovgivningsramme og dine erfaringer? Altså, er det kommunale niveau? Skal vi genindføre en form for, eller styrke en regional samarbejdsform? Eller? Jamen, altså, alle de projekter, jeg har vist, de er jo lavet inden for den gamle planlov. Mm. Der kunne de jo godt lade sig gøre. Så jeg har jo den samme frygt, den der med at tænke, så laver vi 10 forsøgsprojekter, og de har helt vildt meget fokus, og forhåbentlig bliver de super, super gode. Ikke? Og så er det ligesom dem, der så åbner op for, så kan vi jo så lave flere. Men hvordan sikrer man så kvaliteten i de næste? Og hvordan forhindrer man, at lige præcis at det bliver konkurrencen mellem den ene og den anden kommune? Og jeg tror, mange steder, altså mange kommuner, der har de simpelthen ikke, altså for, nu har jeg jo vist det der, det gode liv ved kysten og Cold Hawaii, som jo er, altså de tjener, altså jamen, jeg kan ikke huske, om det er 500 millioner om året eller et eller andet, ikke? Altså, og så planlægger kommunen at sætte en vindmølle op lige i det allerbedste surfspot. Og så tænker man, jamen, altså, har de simpelthen ikke forstået potentialet i det, de har der. Og er det og hvordan får man dem så til det? Ja. Jeg synes faktisk, det er meget essentielt, det der du siger med, at sådan et sted som Klitmølle kan lave så mange penge turismemæssigt. Og det der med, at vi får en forståelse af, hvor stor en industri det egentlig er, og hvad det er, det kan bidrage til. Fordi nu kan jeg ikke huske, hvad kommunen det er, at Klitmølle ligger i. Men hvad betyder det for en kommunekasse? Thisted Kommune? Hvad betyder det for kommunekassen? Hvad betyder det for dem, der skal gå i skole i området? Hvad betyder det for de veje, man skal køre på? Hvad betyder det for sundheden i området, hvis man fjerner de 500 millioner, så meget få mennesker egentlig er med til at sørge for at blive genereret? Så det synes jeg faktisk er vigtigt, at man ligesom får den op på dagsordenen og sige, hvad er det, turisme egentlig gør for Danmark? En større bevidsthed på det. Tak. Vi tager et spørgsmål her. En kommentar. Hej, Jakob. Jeg kunne godt tænke mig at spørge lidt ind til det, vi taler om, om kvaliteten af særligt måske de første 10 test, eller 20, hvor mange nu er det er blevet til efterhånden. Det er 10 indtil videre. Ja. Jeg synes ikke, man har hørt så meget om, hvad er det for nogle kriterier, man har valgt de 10 projekter efter. Det kan være, at du ved noget om det, fordi du har et af dem. Den laveste af dem er arkitektur, kan jeg fortælle. Ja, men det synes jeg er interessant at diskutere, fordi hvis det er forsøgsprojekter, så er det vel det, der ligesom bliver måske den højeste del af baren for, hvad vi kan forvente at se i fremtiden. Ikke? Så hvad er det for nogle kriterier, man fra ministeriets side har lagt til grund for at vælge de 10 projekter, man har valgt? Er der nogen af jer, der kan sige noget om det? Så vidt jeg husker, så er der tre kriterier, og det ene der er, skaber det den attraktion, hvor man tror på turismemæssigt, at det kan tiltrække folk. Så var der nummer to, det er det kommercielle spin-off. Er det tænkt sammen med, hvordan det i virkeligheden kan være med til at igangsætte vækst i et område? Og de bruger meget ordet vækst. Ikke bare udvikling, men vækst. Og så er der altså, hvad er det for et projekt, der er blevet lavet? Og så vidt jeg husker, det skal så være arkitektonisk indpasset, og det skal også kunne tiltrække internationale turister, som der stod. Ja. Og jeg husker det, som om der var nogle af 27 forslag eller sådan noget. Kan det være? Ja, 29. 27 okay. Kommuner, der nåede at få strikket noget sammen og sende en idé. Mange af de projekter, der også blev sendt ind, det er jo noget, der er blevet lavet i kommunen. Altså, de har ikke nået at hive nogen rådgiver ind. Det er folk, der de har skyndt sig at skubbe et eller andet sted for at komme i betragtning til ordningen. Så det er også gået hurtigt for nogle af kommunerne med at sende de der projekter ind. Og nogle af dem er mere utopiske end andre, og nogle af dem er det nærmest rene ingenting, hvor de ikke når at gøre noget. Og så er der jo så med den nye plan nu blevet mulighed for 0-15 projekter mere. Altså det er fantastisk, man har lavet lovgivning, hvor der står 0. Jeg kender godt historien bag, men det er rigtig, rigtig fint i virkeligheden. Og det er jo fordi, at der i den her forligskreds omkring den her aftale har været enorm diskussion. Fordi jeg synes, de spørgsmål er rigtig godt for, hvad er det her et forsøg på? Det havde jo været rart, hvis man, når man gerne vil lave en forsøgsordning, starter med at definere, hvad det er et forsøg på. Og det vil også være rigtig rart, hvis man besluttede sig for at evaluere sit forsøg, inden man igangsætter et nyt forsøg. Så nogle ting, som man kan arbejde lidt på, også som politiker. Og nu er der så kommet en ny ordning, som har lidt de samme kriterier, bortset fra det her med internationalt og røget ud, og så er der faktisk kommet et kriterie til på omkring, at projekterne skal tilpasses naturen, og gerne gøre noget
bedre for naturen, herunder for eksempel noget med adgang eller formidling eller et eller andet. Og det var nogle af de ting, vi sagde, da vi stod inde i Folketinget og snakkede med Miljøudvalget i den første ordning og siger, som udgangspunkt synes vi, det er en dårlig idé, gør noget for byerne i stedet for, men hvis I vælger at gøre det her, så stil krav om, at det skal gøre noget positivt for de omgivelser, som i virkeligheden er tiltrækningsplastret. Og det har man altså lyttet til i den ordning, der er kommet nu. Det er ikke sikkert, der kommer flere projekter. Det er som sagt 0-15. Og kravet er, at man ligesom skal være enige i forligskredsen, før man åbner op for flere af de her. Tak. Nej, ikke meget bekendt. Der er en solnedgangsordning, som vi er orienteret om, som er, at 22. Hvis projekterne ikke er opført i 22, så falder den her forsøgsordning fra. Så har man ikke rettigheden til ligesom, at udfolde den. Ja. Og samtidig så er det jo sådan, at når, selvom man får den her forsøgsordning, man går videre, vi har vundet konkurrencen i Blåvand, den har været i høring nu, og da høringsfristen er lige udløbet, så er det jo sådan, den skal jo igennem alle verdens myndighedsbehandlinger og opleve, altså opfylde alle mulige krav. Så er der bare blevet åbnet for, at du kan teste dem af. Mm. Det er der, hvor vi er med vores i hvert fald. Så jeg fortæller dig i forhold til det der med, hvordan man ligesom har givet point. Vores projekt i Hvide Dronning blev sendt ind fra Faxe Kommune, men de havde på daværende tidspunkt ikke i gang sat en plan for, hvordan man kommercielt kunne bruge det her projekt. For det projekt, vi har tegnet, det er ren og skær kystsikring med badefaciliteter og sejlsportsfaciliteter. Du kan ikke lave som sådan en krone på det. Og der fik vi fik højt for, hvordan vi havde indpasset i forhold til kystsikring, hvordan det så ud af arkitektonisk, og som destination i Kalkland fik vi gode point for i den der runde. Men den faldt på, at den ikke var samme ting med at kunne noget, der var kommercielt. Og det er interessant, så det har været et så vigtigt kriterium. Ja. Mm-hmm. Værsgo. Ja, jeg vil også bygge videre på det her natur-ideen om, hvad vi har for ansvar over for naturen. Danmark er kystland. Mange af de naturtyper, som findes i Danmark, er knyttet til kystene. Så det er sådan et område, vi skal passe på og på en eller anden måde bevare og også formidle om, hvad er det for natur, vi har her, hvad er det for nogle arter, både planter og dyr. Det tænker jeg, at det er nok noget, som vi som landskabsarkitekter også har et form for ansvar for, og arbejder med den her formidling. Tænker lidt større end bare turisme og menneskets behov, men det kan også være indbygget i naturformidling, tænker jeg. Formidling og måske også bibeholdelse og styrkelse af natur, altså biodiversitet blandt andet, ja. Hvis jeg må... Ja, formidle om, hvad det er for naturtyper, som er knyttet til kysterne. Det tror jeg er stort interesse også i dag, globalt, altså hvor vi har det her biodiversitetstab og masseuddødning af insekter, og hvad har vi for insekter, som er knyttet til kysterne i Danmark, for eksempel? Jamen, det synes jeg er meget, meget rigtigt. Jeg plejer nogle gange at sige, når jeg er ude, at det der med oplysning, og det at man ved, at det er værdifuldt, det man har, det spiller jo en helt særlig rolle. Og jeg plejer at bruge sådan et billede med, at der er en mand, der går i sin have og slår sit græs, og en dag har han en ven på besøg, der siger, ej, kør lige udenom den der, den er jo helt vildt sjælden. Er den det? Jeg har altid slået det her græs, og den har altid været der. Er det nu noget særligt? Jamen, det er jo en et eller andet art. Og så kører manden udenom, og så har han grillfest næste lørdag, og så har han tre gæster. Og så står de derude og drikker en øl og siger, ved I i øvrigt, at den her er helt vildt sjældent særlig plante, jeg har stående her. Og det er jo netop det her med at formidle og fortælle, når man har noget, som er særlig værdifuldt. Og der er jeg helt enig i, at vi skal blive meget bedre til at formidle de her ting. Og nogle af de her ting, vi snakker om her, og nogle af de anlæg, som Anne også har vist, som er meget sådan fint indpasset og sådan noget, er jo med til at rammesætte den der fortælling, og det skal vi blive bedre til. Men det vil jeg sige, jeg er meget enig i. Nu er Jette og jeg, der har siddet med, hvad hedder det, Camønhund dernede, og det her shelter, som stadigvæk ikke er helt godkendt og op at stå, det ligger lige på nippet til noget, der hedder Høvbleje. Og Høvbleje er det her højdedrag, hvor at, der er nogle helt særlige naturtyper. Der er en blå orkidé, som kun kan eksistere der på grund af det, der er i jorden med kalken, men også på grund af en myre, der også er blå, som går ind. Hvad er det nu, den gør? Den kravler op og får et eller andet oppe i den der orkidé, og så går den ned i sin gange og så videre. Og hvis du fjerner den ene, så fjerner du også den anden. Så derfor er det enormt sårbart. Det er en del af det, der er sårbart i hvert fald. Men når du skal derop, og det er faktisk, de lokale, de vil helst ikke have, der nogen, der går derop. Det er hemmeligt.
men det er jo fantastisk smukke område. Så er der nogle skilte, der er måske er hængt op. Kan vi blive enige om det? Sådan 95, det er i hvert fald fedtet helt ud af regn og sne og slud. Men det der med, at hvis du så går derop, så har du ingen anelse om, at du må ikke plukke den der blå blomst. Og så det er jo sådan, den er da flot. Så jeg er fuldstændig med på det der med, at man skal oplyse folk. Og det hele der beskyttelse og benyttelse. Altså du kan faktisk, man kan faktisk styre rigtig mange mennesker ved at lave en ordentlig sti. Fordi de gider ikke gå ud i det der græs. Der er flot og alt muligt. Så hvis de kan få sådan en fin sti at gå på, så kan de komme ud og opleve naturen. Så vil jeg faktisk, jeg vil lige skynde mig at sige til din præsentation, fordi du sagde også det der med, at landskabsarkitekturen, jeg tror du sagde sådan, at det der med, at ligesom landskabsarkitekturen ud, så havde det ville være okay, og så skulle man måske sådan droppe lidt af bygningsværkerne og sådan noget. Jeg vil faktisk skynde mig at sige, jeg synes det var imponerende, hvordan du formåede glide helt næsten uden om huset, der ligger. Ja. Nu ved jeg godt, det er et landskabsarkitekturkonference, ikke? Men jeg synes bare, at der er sådan et eller andet omkring de der meget, meget nænsomme indslag med nogle trappetrin, og vi kan sidde godt og sådan noget. Jeg synes, de er vildt smukke, og vi prøver også på at få det ind i vores. Men jeg synes stadigvæk, der er noget om at få funktion ud til kysten. Jeg synes, at der er behov for, at man kan købe sin is, og man ikke fordi, ikke ud over det hele, men ved bycentrene. At man kan købe sin is, man kan få noget service, man kan købe sig et glas vin, man kan lægge sig ind i længstue. Jeg synes, der er behov for det. Jeg har lyst til det som dansker. Jeg elsker kysterne, jeg elsker de åbne vidder, men jeg synes, der er behov for, at vi kan få faciliteter. Så den er sådan lidt op på spidsen. Men der synes jeg, at nøglen, synes jeg, det er, at det er i bycentrene. Altså, det er der, hvor for eksempel Lykken alligevel kommer ned til kysten. Ikke? Altså, fordi jeg vil godt have lov til at gå den der lange tur, hvor der så ikke er alt muligt. Men jeg vil gerne fremhæve forskellen på Blåvand og Lykken der, ikke? For Lykken der er vi så heldige, vi er helt nede ved vandet, ikke? Mm. De har lavet nogle huse, og de trækker nogle både op og sådan noget, ikke? Og jeg har så til gengæld Blåvand, hvor vi er lidt længere tilbage med en grim bykerne, ikke? Men man vil gerne ud til havet og sidde og have sit vand, eller sit glas eller et eller andet. Og så viser nogle flotte billeder af de her meget specifikke turismesegmenter, der kommer, surferne, og så de ældre mennesker, der sidder der og kigger ud ved havet. Det kan man bare ikke rigtig få i Blåvand, hvis vi kun skal sidde op i bycentret. Og så kan man gå ned til vandet, og så går man forbi alle de her folk med oppustede badedyr. Men det eneste, man kan i bycentret nu, det er jo at kigge på de der store gule tilbudsskilte og købe outlet-ting. Ja. Så man kunne jo godt, altså, man kan jo godt gøre en masse i det der bycentret. Vi tager lige en kommentar her. Jeg vil godt prikke lidt mere til den der diskussion, jeg er gået lidt i gang med allerede. Hvis man nu tager Vestkysten som eksempel, zoomer lidt ud. Hvor mange af de der bycentre er der så? Hvor mange af dem er det interessante? Skal vi tage dem til... Altså, hvad er der plads til? Hvor langt skal der være imellem dem? Du har jo Højrup, ikke? Så har du Rømme. Du kommer derop af, jeg vil skyde på, at der er en 15-20 stykker. Der er hvor der kunne være noget interessant at udvikle på. Der er også nogen, der ikke er særlig meget udvikling i, tænker jeg. Altså, i forhold til det her, så en del af det lovgrundlag, som man har vedtaget i forhold til ændring af strandbeskyttelseslinjen, det er... At man kan søge om at få ophævet strandbeskyttelseslinjen mellem by og havn, der hvor der er en funktionel sammenhæng mellem byen og havnen. Præcis hvordan det skal udmøntes, det ved jeg ikke endnu, og jeg har heller ikke set noget om, hvornår der er ansøgningsfrist og sådan noget, men jeg har set nogle tal omkring, at staten forventer, at det samlet set kan dække 30 kvadratkilometer på landsplan. Det behøver ikke være særlig meget, hvis det er 30 separate projekter, men det kunne også være rigtig, rigtig meget, hvis det i virkeligheden er små arealer til rigtig mange projekter. Men det bliver formodentlig en mulighed, som kommer for nogle byer. Der vil sikkert være nogle af dem langs vestkysten, hvor det kan give meget god mening. Og så vil jeg også skyde på, at der vil være nogle, hvor jeg synes, det var super ærgerligt. Hvis man tænker længere frem i tid, altså nu taler vi om, okay, der kan ikke være fuld turisme-metropol i alle små steder langs hele den danske kyst. Der er simpelthen ikke nok mennesker til, og hvis man tager det økonomiske perspektiv, der kan ikke være vækst overalt hele tiden. Hele tiden vil være for mange økonomer anslår. Men en anden ting, det er, hvis vi anser kysterne som natur, så er det sådan, natur er altid i forandring, og specielt verdens have er i forandring. Og et fladt land som Danmark vil jo, nu ligger vi jo kystsikre her og der, og hvad er ligesom tidsperspektivet, hvor meget skal vi acceptere, at landområder går tabt på den længere bane, eller hvad for en tid er det, vi planlægger til?
Og jeg synes, et lille delspørgsmål i det, det var, at jeg lagde mærke til, at I to arkitekter lynhurtigt fik sådan, ja, jeg gjorde lidt sådan som dig med den her hvide beton, og vi havde jo lidt samme materialer. Altså, hvor mange hvide betonudsigtspladser skal vi have her i 2010'erne? Altså, det gode det her, der kan man jo sige, at naturen skal jo nok gå ind og forvitre det på et eller andet tidspunkt. Ja. Så jeg synes, det er helt fejl, så skal det nok forsvinde. Altså, der er jo blevet bygget rigtig, rigtig, rigtig mange bunkers, som jo altså, nærmest er en naturattraktion nu. Ja, Men nu kan man jo så stikke sig på dem også, fordi det vil forvidre, ikke? Ja, men hvem er det, og hvem er det, der har ansvar for, at de ligger der? Og hvem er det, der skal... Jeg har en kommentar hernede. Kan vi lige... Ja. Hallo, ja. Jamen, men jeg tænkte, vi havde talt rigtig meget om de der tyske turister, hvor vi får penge i kassen i Danmarks kasser og sådan noget. Det er rigtig fint, men vi er jo rigtig mange, som også har sommerhus langs de der kyster. Vi tager selv på sommerferie i Danmark, eller har et sommerhus, eller deler et sommerhus. Og det sidder jeg meget og tænker på, fordi jeg har sådan et lille sommerhus sammen med min søster, vi har arvet, ikke, hvor jeg er kommet fra, jeg var lille, og synes det, og vi går og følger med i hele tiden hver gang, når nu er den der købmand, den er gået nedenom og hjem, fordi at, den kan ikke overleve, og det vidste vi også godt, og sådan noget, og nu står den der store, grimme bygning, og hvem fanden vil have den, og det er jo også, hvad skal vi bruge den til, og sådan noget, det er jo bare penge ud af vinduet, og det er heller ikke bæredygtigt, og alt det der, men vi er jo mange, som... En ting er de tyske turister, men vi er jo også de der sommerhusområder, som er til os selv, som selv tager på ferie i landet. Og det synes jeg, altså... Jeg har da en meget klar mening om, at jeg synes, for eksempel, deroppe i Odsherred, hvor vi har sommerhus, det skal ikke ændre sig. Der skal ikke ske alt for meget i den lille snollede by der, hvor jeg er kommet fra, jeg var lille, og hvor man kan gå op og købe. Der er kommet en utrolig lækker iskiosk med nogle meget, meget lækre italienske is og sådan noget der, ikke? Og det synes vi er lækkert, men der skal da ikke ske alt for meget mere deroppe. Fordi at det er forskellen fra, at jeg bor inde i København. Det er det, jeg synes, der er fedt. Jeg bor i en andelslejlighed, og så tager vi derop i weekenden nogle gange, når vi har været på arbejde og så videre i weekenden. Det er kontrasten mellem at bo i byen og så tage ud på landet, ikke? Og der må jeg give Jette ret, at der har vi altså noget helt særligt, vi skal passe ekstremt meget på. Og det handler ikke kun om penge i kassen, vel? Fordi når man først har bygget et hus, ja, så står det der rigtig længe, ikke? Fordi at, hvem har råd til så at rive det ned, selvom ham der købmanden går konkurs og sådan noget, ikke? Altså, men det interessante er det der med at udvikle de der byer i stedet for, som du sagde, ikke? Altså, fordi noget af det bliver trist, og man ved ikke, hvad man skal bruge det til, selvom vi kommer derop og siger, ej, hvor ser det yndigt ud. Hvorfor kan man ikke have en café her, ikke? Men kan ikke overleve os. Hvor går grænsen med sommerhusområder? Både bygge nye og tillade helårsbeboelse endnu. Ja, altså det er jo også til os selv, kan man sige, ikke? Det er ikke kun for tyskerne og turisme og pengekassen. Det er også vores egne områder, ikke? Og hvad med os selv? Er det københavnerne? Det kunne være københavnerne og Nordsjælland og dem, som har sommerhus rundt omkring i Danmark, for eksempel. Men der er jo også nogen, der bor omkring sommerhusene. Altså, nu kommer jeg jo selv fra Lolland Falster, langt, langt ude for enden af en blind vej, hvor der også er vand og et lille sommerhusområde. Og for dem, der bor der, der har det da også betydning, at sommerhusområdet også er et levende område. At husene ikke står og forfalder og ser helt forfærdelige ud og sådan noget. Så det er sådan set ikke kun sommerhusejerne. Det er også dem, der er tilbage og bor i området, som er interesseret i, at når der er liv, at det så ligesom er et kvalificeret liv, kan man sige. At det, de bor i, ikke bare er en kedelig kulisse, der forfalder, men at der rent faktisk er nogle mennesker, som synes, det er rart at være der, og som føler noget for området. Fordi det er jo de mennesker, som bor eller bruger området, som er med til at beskytte områderne. Det taler vi også om, også når vi bevæger os væk fra kysterne, at det er de mennesker, der bruger områderne, som får et tilknytningsforhold, og som også holder øje med tingene, og som råber op, hvis det er, der er noget, der går den forkerte vej. Så det er rigtig vigtigt, også i sommerhusområder, at det er nogle områder, man har lyst til at være i, og som er attraktive. Ja, bestemt.
Og man kan sige, hvis nogle af de her 6.000 nye sommerhus bliver til noget, så håber jeg også, der sidder nogle planlæggere rundt omkring og tænker på, at man kan jo også nytænke sommerhustanken. Altså en ting er, at vi har nogle eksisterende sommerhusområder, som har nogle kvaliteter, og det var også noget af det, vi diskuterede lidt i pausen. Men der ligger måske også et potentiale i forhold til at nytænke sommerhustanken. Fordi vi har nogle utrolig velfungerende sommerhusområder rundt omkring, og så har vi jo også nogle sommerhusområder, som er ved at være nedslidte, og som det er svært at gøre noget ved. Ja. Og til det har vi en kommentar hernede fra. Sommerhus. Det var slet ikke det, jeg ville snakke om. Jo, det var det faktisk. Fordi at, Rikke. Og nu tilspørger jeg dig. Ej, Rikke. Der blev jo faktisk snakket om kvalitet her. At man skulle løfte kvaliteten. Og noget af den, altså at man skulle gøre det pænere, at naboerne blev enige om at gøre husene ensartet, eller male i den samme farve og sådan noget. Så der står I faktisk som sommerhusejere med et eller andet ansvar for jeres område. For jeres, altså I skal tage ansvar for, at I også har indflydelse på, om det er et ordentligt område, det her. Det er ikke kun projekter udefra, eller kommunen, eller købmanden, der går ned. Og til den der købmand, der går ned, der er der lavet sådan nogle udmærkede nedrivningspuljer, hvor at ned hos os for eksempel, der er puljen næsten, den er jo 10 gange så stor som vores driftbudget på de grønne områder. Altså, det er jo, der bliver virkelig satset på at rydde op nu, ikke? Det var den ene kommentar. Ja, og der havde jeg så en kommentar mere. Det var faktisk derfor. Det er, og så var det på vækst. Der var en, der sagde vækst her, og vi kan jo ikke blive ved med at vækste, og bla bla bla. Jo, vi kan. Vi kan faktisk godt. Fordi lige nu, som Poul han sagde, så er vi et af de områder i Danmark, hvor at, der er fred. Man er tryg, når man går på gaden. Sådan. Hvis man ikke læser avisen, så er man meget tryg, når man går på gaden. Ikke? Og hvis man ikke ser tv og sådan noget, og ikke tror på, hvad... Ja. Vi er et af de tryggeste steder i Danmark, og det tiltrækker turister. Vi er et af de steder, hvor at sommeren er til at holde ud om sommeren. Det vil sige, at alle de områder, vi har nede sydpå, hvor det er hamrende varmt om sommeren, som vi selv flygter fra, de kommer faktisk op til os. Vi får spanier op, vi får franskmænd op, vi får... Altså, det er ikke kun tyskere nede fra Sydtyskland. Der er et kæmpe potentiale. Og hvis vi løfter kvaliteten, og det er her, at vi skal byde ind med noget, også arkitekterne, Poul. Ja. Og i øvrigt, så tror jeg, du er skabslandskabsarkitekt. Så for fucker, der kom den frem. Ja, der kom den frem. Så det passer faktisk ikke. Så spørgsmålet er, at hvordan vi skal stille os selv. Det altså, vi skal, hvordan får vi gjort de danske kystlandskaber bedre? Hvordan får vi attraktiv? Hvordan får vi netop kanaliseret folk derhen, hvor vi gerne vil have nogle rigtige kvalitetsservices? Hvordan får vi folk til at tage ansvaret for deres egne områder? Hvordan får vi det offentlige til at rive dit grimme hus ned? Og så videre. Det er det, der er vores spørgsmål. Det er der, vi kan byde ind. Det er det, vi skal debattere også. Vi har en kommentar her. Jeg tænker, det er noget med helhedstænkning at gøre, og det er jo ikke noget om, at man er landskabsarkitekt eller arkitekt. Og det er jo tit vores udfordring i vores fag, om vi er arkitekt eller landskabsarkitekt, det der med at turde lade sig inspirere den anden faglighed. Så jeg synes, det er fantastisk, det er mange af de ting, du siger deroppe, Poul. Men jeg bliver selvfølgelig også provokeret af det. Jeg er arkitekt og landskabsarkitekt på en gang. Men hvor jeg tænker, det som Nina, du sagde med byerne, der er nedslidte, altså det er igen helhedstænkning. Hvorfor nu står der de danske kystlandskaber her. Hvor går kystlandskabsgrænsen? Går den måske ikke lige på indersiden af byen? Hvorfor er det, vi er så fascineret af, at vi skal helt ud og røre ved den fysiske kant ud til vandet, hvor vi måske faktisk ikke rigtig skulle røre så meget. Det er mere i scenesættelsen og historien, som Poul fortæller om, og det, du viser billedet op fra Norge med indramningen af landskabet. Hvor jeg tænker, vi skal også ture med vores faglighed og lade være med at skulle røre ved alt.
at skære måske alting helt ud i pap, men måske bare indramme det som den der sten, du viste billedet af. Altså jeg kender du, eller vi kender du alle sammen, tænker jeg, det der, men det er jo så fantastisk smukt at få lov til at ligge et eller andet, eller tegne noget, der kunne ligge ude i landskabet. Men er det bare mig som faglighed, der har den interesse, at er det dem, der bor der, eller dem, der bor i sommerhuset, eller er det turisten, vil de virkelig gerne sidde på den der solnedgangsplads, eller vil de bare sidde i sandet? Det er godt, så det går, helhedstænkning har ligget under hele tiden, ja, så det synes jeg, hvis jeg ikke kan svare på det. Den første helhedsting, jeg tænker, når du, når du siger det med, at skal man bygge helt ude ved kanten, og hvor er skillelinjen mellem det, der er bebygget, og det, der er kystlandskabet? Jeg synes jo, at det hele er kystlandskabet, i min optik. Der er altså noget, der er mere natur, men for mig så er det hele et kystlandskab, der strækker sig med en kultur, der ligger ud om, hvordan vi har ageret med havet, brugt havet, levet med havet. Og det, de der bycentre er for mig også en form for landskab. Jeg synes godt, at man må komme ud og røre ved havet i de her byområder. Jeg synes godt, man må give muligheden for det og skabe de her oplevelser, sådan umiddelbart. Hvad har helhedstænkning betydet i de projekter, som du viste, Anne? Jamen, de er jo startet som projekter, som er destinationsudvikling, som man kan sige. Så der er det jo, helheden med at få hele, få hele lokalsamfundet til at vækste, som egentlig er startet med det, som er startet med, at der har været nogen, der har set det. Både set et potentiale at have haft, man kan sige, at klitmøller, den begyndte jo at vokse af sig selv, havde jeg sagt. Så det er jo nærmest vokset ud af den, at den destination er blevet udviklet. Ja, det er også en del af det, at man har grebet fat der, hvor der i forvejen var lokale initiativer. Men synes turismeudviklingen i Danmark det sidste, det hvis det tager sådan længere tilbage, at der har egentlig været sådan en tendens, jeg tror også, du sagde det på et tidspunkt, det der med kampen mellem kommuner, ikke? Altså har man fundet på et projekt, og så har man ligesom sat det i gang. Men der begynder også at være en tendens til, at man begynder også at se hele destinationen på tværs, fordi vi har haft en tendens til, fordi vi elsker vores sommerhuse så meget, at man næsten ikke kan forestille sig, at der er sket noget bedre i kommunen, der lå lidt længere oppe, så man tager altid til det samme sted, og så bliver man inde på matriklen, går ned til vandet tilbage igen, og op til købmanden tilbage igen. Der sker sådan i stedet for at køre sådan horisontal på vestkysten, så begynder der at ske en bevægelse op ad vestkysten, at den kommende turist nødvendigvis ikke tager en uge, leje et sommerhus. Hvad er det for et produkt, de egentlig skal bruge for at kunne overnatte? Bare komme 3 dage, tage museumsruten, hvis det er den, man ligesom lavede, naturruten, hvis det var den, man gerne ville på, og fragte sig selv op og ned langs kysten. Det kunne være en helhedstænkning, der godt kunne ligge til grund for. I forhold til det her med grænsen mellem by og land, der er jo udfordringen lidt, som vi også hører ned fra Vordingborg, at der bliver færre og færre mennesker derude i byerne og i landsbyerne. Og derfor handler det i virkeligheden om den her planlagte tilbagegang. Og hvordan planlægger man en tilbagegang med kvalitet? Og der synes jeg jo, noget af det, man ser fra Marielyst-eksemplet, det er jo der, hvor man hiver i virkeligheden, i stedet for at byen får lov at vokse ud i naturen, så har vi jo plads til, at naturen kan få lov at vokse ind i byen. Og være med til at løfte kvaliteten i byen og gøre det som til et mere attraktivt sted at være. Og det kunne jeg godt tænke mig, at man brugte den tanke lidt mere, i stedet for at vi altid tænker, at det er den anden vej ud, at byen skal have lov til at vokse ud. Fordi det er ikke den situation, vi er i hvert fald i mange landsbyer. Værsgo. Ja. Jamen, apropos det, I snakker om med helhedstænkning og kvalitet, så synes jeg, at et aspekt, som vi måske også kunne berøre, det er noget med drift og hvordan. Hvordan holder de her anlæg til naturens dynamikker, som jo er helt anderledes, når vi er ude ved kysterne? Så jeg kunne egentlig godt tænke mig at høre jer om, hvordan I har arbejdet. Altså det stiller krav til tværfagligt samarbejde, så det er ikke bare os som landskabsarkitekter, men det er jo også, hvordan arbejder vi sammen med faglighed som biologer, hvis det er det, vi vil have ind. Eller du nævnte noget med, nogle ingeniører havde regnet på tingene, altså kystmorfologi. Hvordan, jeg kunne godt tænke mig at høre, hvordan I har arbejdet sammen med de forskellige fagligheder, og om I ser potentiale for, at vi kunne blive endnu bedre til at samle viden også fra andre og bygge vores projekter på baggrund af. Jamen det kunne vi da helt sikkert altså blive
blive klogere. Altså i de projekter, som jeg har vist her, det har jo været... der har vi ikke haft biologer. Og den der og kystdynamikken, altså dynamikken med sandvandring og sådan noget, den er jo utrolig kompliceret. Og på samme tid, så er det jo også, altså når man bygger derude, så er der ikke nogen, altså der er ikke nogen tilgivelse. Altså hvis man regner forkert, så er det bare synd, altså. Det er der sgu også noget smukt i. Jamen det er der. Ej, jeg ved ikke, om de synes, det er sådan helt vildt fedt i Lykken, når deres mål begynder at flytte sig 10 cm. Det er ikke altså, så fedt men, med det der byggeaffald på stranden, det kan jeg bare sige. Der kommer ikke nogen og fjerner det. Nej, så jeg ved ikke, hvad man kan sige mere om. Om det med, at selvfølgelig har man ingeniør med, når man altså, det er i hvert fald ikke... nej, de har ikke sagt noget om, at det ikke bliver fyldt op med sand, for eksempel. Men altså, det er ikke mig, der har sagt, at den her blok, den skal være så stor for at holde. Altså, der ligger jeg alt min lid til, at der er nogle dygtige ingeniører, der hjælper med det. Men det er jo, altså, men det er jo utroligt spændende langs med kysten, altså, når man ser de der forskellige strande, hvor forskellige de er på grund af strøm- og vindforhold. Altså, fordi... Sandet i Lykken er jo noget af det fineste fine i Danmark, og det er jo et problem, når man så skal bruge fyld til at fylde i målen, fordi at sådan en spundsvæg, den er faktisk ikke tæt nok til at holde på det der fine sand, der er i Lykken. Mens i både Klitmøller og Nørreborg Børde, er det jo sådan, som I så sådan noget groft, noget med store sten i og sådan. Meget detaljeret landskab i virkeligheden, når man kommer ud i det, så kyster ikke bare. Må jeg lægge et andet lille superlativ på? Jeg synes jo, det er et foranderligt landskab. Ja. I den grad. Og det der fine sand, der rykker sig, og stenene, der rykker, og nede hos Jette på Stevns Klint, der har vi helt kridhvidt, og så ligger der sorte rulleflint, har jeg lært, det skulle hedde, fordi jeg samarbejder med de der andre fagligheder, som kan lære mig noget. Og den rulleflint, den ruller så hele vejen rundt om Møn, og aflejer sig over i mini-Danmark, ved nyår, som har skabt grobund for en helt særlig natur, der kan vokse der. Så hele det der med, at det foranderligt, og klitterne ændrer sig, og du kan tage ud på vestkysten, og de der lokale historier, du fortalte med, det ham for vores bøger, og det havbed var, der havde sagt, at han kunne godt have fortalt arkitekterne og landskabsarkitekterne, at det ville blive fyldt op for det vidste han. Så er det sådan, at folk, de har jo alle de her historier om, hvordan ting, hvad sker der ude i de her områder, ikke? Hvordan lever naturen, men også fortællingen om, da jeg var barn, der var der tre rækker klitter, i dag er der en. Måske ja, er der faktisk ingen lige om lidt. Måske skal vi faktisk bare skynde os og bygge noget derude, så folk kan komme ud og opleve det. Til Fanø, fordi der bliver der så flere klitrækker. Ja, ikke? Så der ligger det gamle badehotel, som før lå i første række. Ikke? Der skal man jo gå 800 meter for at komme ud til stranden. Ikke? Så den er jo, altså den vender jo begge veje hele tiden. Ikke? Altså det, ja. Hvordan vil det, nu snakker man om tværfaglighed og dele viden, hvordan kunne man som designer bringe jeres viden i spil, eller hvordan kan I bringes i spil i den her type projekter, eller gøre det allerede? Altså, vi er jo allerede bragt i spil, kan man sige. Vi er jo borgere, og vores frivillige grupper arbejder jo lokalt, så når kommunerne går i gang med planlægningen, så indkalder de jo forslag og idéer, og det gør de jo hos alle. Og der vil vores lokale også byde ind. Og vi gør det selvfølgelig også centralt fra, altså når det er centrale ordninger, så er det jo, så prøver vi også at sidde og kigge på, om det er en god idé eller ikke en god idé. Og i forhold til det der forandrer lige nu, bider jeg bare lige mærke i, jeg ønsker nok lade være med at blive ude. Men da du fortalte om de hvide dronninger der, så siger du, at oprindeligt havde man planlagt 4, men nu var der kun 2 med, og så var det ikke så vigtigt, hvad der ligesom skete med kystudviklingen nedstrøms fra de 2 sidste. Altså det var også, der lagde 2 til. Okay. Fordi vi synes, man skulle sikre kysten længere ned. Ja, fordi ligesom... det er jo en vigtig pointe i forhold til det her med kystsikring, at når man laver en dronning, og så en dronning til, og ikke ligesom ser på, om man så, altså afhængig af, om det er en erosionskyst, eller det er en aflejringskyst, hvad sker der så med den kysten nedstrøms? Betyder det så bare, at man i virkeligheden frarøver kysten nedstrøms noget af den sediment, som skulle aflejes dernede, så at man bare eksporterer problemet? Ja.
Der er selvfølgelig, der er heldigvis en stor faglighed i Kystdirektoratet, som skal godkendes nogle projekter, men i forhold til den lovgivning, som er på vej nu, så vil man jo ændre det, så det fremover er kommunerne, som skal godkende de her ting. Så, så skal de i hvert fald til at opbygge en faglighed omkring det her, for det er jo rigtig, rigtig vigtigt, og med de stormer og den klimaforandring, vi er i gang med at opleve, så, så bliver det ikke mindre vigtigt i fremtiden i hvert fald. Men lige sådan i forhold til også sådan, hvad hedder det, hvad, altså fagligheder, hvad er det for nogle fagligheder, man får i spil? Jeg oplever med lige meget, hvilken opgave jeg har gang i, og der hvor jeg føler mig dybt privilegeret over at arbejde med det her felt inden for destinationsudvikling, jeg møder faktisk næsten kun ildsjæle, der brænder for et område, som virkelig, virkelig gerne vil skabe en udvikling gennem at gøre et eller andet særligt for det her område. Derigennem, så bliver der hævet den ene og den anden og den tredje og den fjerde kompetence ind i projektet, fordi så skal du i borgermøde, og så skal man have nogen, der ved, altså ingeniøren, der har beregnet på et eller andet, og så lige pludselig har du friluftsrådet inde. Jeg har også oplevet flere projekter, hvor vi faktisk har haft folk fra DN ud meget tidligt i forløbet, og DN, de kan både være rigtig gode, og hvis de er med på noget udvikling og komme med nogle gode indspark til, hvad er det en, der er særligt her, hvornår skal man lige trække lidt i bremsen. Nogle gange kan du også opleve, at der er en meget stejl, markant holdning til, her må der ikke ske en skid. Og så får du sådan nogle sjove mails tilbage, som at man kalder et projekt, der slynger sig lidt for slangen i paradiset og sådan noget. Ikke? Så de har også humor. Men det er jo sådan, altså i virkeligheden er der jo rigtig meget, der sker ved, at man ligesom går i dialog med hinanden ret tidligt i processen. Men man skal også bare, man skal heller ikke tro, at man kan starte en dialog, uden at man ligesom har et eller andet med. Nogle gange er der sådan lidt tendens til, at vi skal sætte os sammen, før der overhovedet er skabt noget som helst. Jeg har det sådan lidt, mange af de projekter, som jeg har vist i dag, det er ikke en fuldendt form. De er ikke færdigtegnet, de der projekter. Det når til et punkt, hvor jeg siger, nu vil jeg gerne lige give det sidste æstetik, for jeg synes, det er rart at kigge på. Ikke? Så regner jeg med min faglighed, den er tilpas stærk til, at smeden måske ikke kunne have tegnet helt den samme linje og sådan noget. Ikke? Det regner jeg med, okay. Og det tror jeg egentlig er nogle gode stikord til, at vi bevæger os over og får os noget vin og snakker videre, men i mindre grupper. Fordi at vi har talt nu her om fag. Jamen, du sluttede så fint med at sige, at der er noget med faglighed, der er noget med fortsat dialog, og også det her tema foranderlighed og en vis form for uforudsigelighed, og hvad for nogle store forandringer, vi skal være opmærksom på i fremtiden. Så tænker jeg, dermed synes jeg, vi skal lukke den her debat i den her form, og så fortsætte den her over. Tusind tak for, at I kom og for tre rigtig spændende oplæg. Ja.